God aften til dig. Arne. Ja. Personer, der står foran dig. De er rigtig små. Det synes jeg også. Så vil jeg gerne spørge dig, hvor gammel er du? 42. Jeg har mulighed for at sende ham hjem, eller hvad måtte han så ikke på date. Der var allerede to afslag. Det er jo så ikke så godt for dig. Hvad synes du om det? Ja, jeg synes, det er meget godt ud. Hvad er grund til, at du har lært dem? Okay, jeg er der. Hvorfor har du ikke lært ham? Kom med på det. Oh!
den skyde. Med det i hånden og tage over i isbarn på is.